Tror du bacon bare er noget, vi spiser til morgenmad? Så tager du fejl. Her er 5 endnu mere bizarre fakta om bacon. Fakta 1. Bacon som medicin. I gamle dage blev baconfedt brugt som husråd mod sår og hoste. Nogle viklede endda bacon om halsen mod ondt i halsen. Fakta 2. Bacon frem for sex. En undersøgelse viste, at mange mænd faktisk ville vælge bacon frem for sex, hvis de kun måtte få det ene i en måned. Fakta 3. Bacon og internettet. I 2000'erne blev bacon en kultfigur online. Der blev lavet fanclubs, merchandise og memes, og man fejrer stadig International Bacon Day. Fakta 4. Bacon til dessert. Bacon findes ikke kun på panden. Der er blevet opfundet baconis, bacon donuts og endda bacon vodka. Fakta 5. Bacon i kunsten. Flere kunstnere har skabt værker af bacon, blandt andet portrætter og skulpturer. Et af dem, Bacon Christ, skabte stor debat. Outro. Bacon er ikke bare mad, det er kultur, historie og til tider ren galskab.